Jeg hedder Hanne Molke, og jeg har Molke Coaching. Jeg vil gerne fortælle lidt om, hvordan du kan bruge coaching i forbindelse med et vægttab. Først og fremmest så skal du have lavet dig en positiv målformulering. Det skal være et mål, du gerne vil hen imod, frem for et mål, du vil væk fra. Så hvis du har lagt ud med at formulere dig noget i stil med, at du vil gerne holde op med at have usunde madvaner, du vil gerne holde op med at spise slik imellem måltiderne, så skal du i stedet få det formuleret om til noget positivt, noget du vil hen imod, og det kunne hedde sig noget i stil med, at du gerne vil begynde med at have sunde madvaner, som er godt for din krop, og samtidig så vil du finde lækre, sunde alternativer til den søde tand, som samtidig gør noget godt for din krop. Så punkt 1 er en god målformulering. Det næste, du skal være opmærksom på, det er, at du skal finde ud af, hvorfor er det vigtigt for dig med det her vægttab? Hvad er det, du vil opnå? Hvad vil du få ud af et vægttab? Når du har fundet ud af det, så skal du gå videre, og så skal du mærke efter, hvor meget energi har du egentlig på det her ønske om vægttab. Der kan du spørge dig selv på en skala fra 1 til 10, hvor vigtigt er det her vægttab for mig? Og der skal du gerne op på en 7-8 stykker i hvert fald, for at der er energi nok på ønsket. Så skal du også have fundet ud af en tidshorisont for det her ønskede vægttab. Hvornår skal du gå i gang, og hvornår skal du være i mål? Så skal du have fundet ud af, hvad der kan forhindre dig i at nå det her mål. Og så skal du have fundet ud af, hvad det er for nogle konsekvenser ved at skal opnå et vægttab. Fordi der er nogle ting, du skal lave om. Så hvad er det, du skal undlade at gøre fremover? Og er du villig til at tage de konsekvenser? Så skal du også have lagt dig en plan for, hvordan du vil komme i mål, en handlingsplan. Det er alt sammen noget, du kan bruge coachingen til. Hvis du kommer til en coaching session, så vil vi gå endnu dybere ned i de forskellige lag her, jeg lige har nævnt for dig, og virkelig få undersøgt godt og grundigt til bunds, hvad det er, du har brug for at have fået frem i din bevidsthed, for at du kan opnå dit mål. Jeg håber, du er blevet inspireret til, hvordan coaching kan bruges i forbindelse med et vægttab. Kan du have en dejlig dag. Hej.